Velkommen til den store fysikprøve. Har I forberedt jer? Ja. Nu må I gerne begynde. Viggo, hvordan tror du, at du klarer dig? Jeg regner med at få gode karakterer. Jeg fik ikke læst i går, men jeg regner med at skrive af efter dig. Jeg gør det, hvis du vil dumme det. Jamen, Jeg regner med at få gode karakterer, fordi jeg vil skrive af efter dig. du skal fandme også altid skrive efter mig. Nu skal I aflevere jeres opgaver. Game over.